ikke også, ja. I dag behøver de sgu da væk også. Ja. Nu er vi vågen. Ja. Vi skal trække os i solden. Ja. Vi har trukket i solden, fordi I har set om at komme i gang. Ja. Tordenskjold i Frederikshavn, de går man, de går næsten med den sådan her. Det er ikke hurtigt, det er her glædespiger. Ja, ja, ja. Ja,
Parat! Parat! Omkring!
nej, nej, nej! Kom hurtigt! Thank you.
Det er faktisk en historie. Det er faktisk en historie.